går den på toppen, sådan sagde den her. Hvad siger du? Der går den på toppen, sådan sagde den her. Den går nok lidt om 300. Og det er Verongen, den her, hvad hedder det? Nej, det er Lamborghini. Nå, det er Lamborghini. Murcielago. Wowsens. Hold da kæft, hvor det går det her, Brønd. Det kan godt være svært med kamera. Så længe det ikke er dig, der filmer, så går det sgu nok. Fuck, mand. Bremserne i orden her. Yes, sir. Så er der løbet i orden, Bobby. Det er kraftedeme i orden. Fedt nok ellers. Hold da kæft, så godt. Så er der lugt af dækrøg herinde. Ja, dejligt. Lækker. Pas på. Tusind tak for turen. Det var en oplevelse. Ja. Det var godt. Tak for det. Ja, tak selv. Kæft, det er derude, mand. Vi spændte rundt af hele pisse. Okay. Ud et sving, røg og alle steder. Det var helt vildt. Kæft, den gav en gas, mand.